Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg filme part 2 af mit krudt, og jeg har lige været i Aldi hurtigt, som min far, min lillesøster og min onkel. Til at starte med har vi sådan en kejlefontæne med, der er 31 gram i. Den er okay stor i forhold til min hånd her, sådan i forhold til hvad de plejer at være. T. Hansens, de er meget mindre. Og så har vi sådan nogle her flowerpot-fontæner med 14 gram i. De ser sådan her ud. Så har vi 20 stykker ildring, der er 1 gram i hver ildring. Så har vi snoretoppe, der er 1 gram i hver. Det er bare sådan nogle snoretoppe, der kører rundt. Så er der 5,4 gram i sådan nogle her knaldkæder. Det er bare de der normale røde knaldkæder. Der er 5,4 gram i alt. Så har vi her, der er romerlys med 15 skud. Der er 3,5 gram krudt i hver. Så har vi monsterlys, der er 10 styk. Og der er 16 gram i, og de ser sådan ud. Og romerlys, der ser sådan ud. Så har vi 12 knasende kranier, som de kalder dem. Jeg kalder dem bare quackling balls. Der er 6 gram i, der er 1 i hver. Så har vi 10 hekse, der er 8 gram i. Og der er 0,8 gram i hver. Så har vi sådan 3 faldskærmsraketter, der er 3,3 gram i, det er også sådan nogle. Så har vi 3 af sådan nogle her store nogle her, der er 20 gram i, de er også okay, eller de er helt okay. Og så har vi lige sådan et her Olafs sortiment for Aldi, og det var Bifrost det andet, dem har vi 2 af. Der er det andet her. Så har vi Olaf som en tøj. Til at starte med har vi et niskudsbatteri med 58 gram i. Og det ser sådan her ud. Ja, og så har vi en fontæne med 30 gram. Det ser sådan her ud. Så har vi et romerlysbatteri med 15,36 gram i, og der er 24 skud, og det ser sådan her ud. Så har vi 4 romerlys. Ja, romerlys. Med 4,5 gram i, og der er sådan her ud. Ja, de er sådan ud. Og det er Olaf. Og der er 10 skud i hver. Så har vi sådan en fontæne med 15 gram i, dem er der 2 af. De ser sådan ud. Så har vi 4 fontæner, der er 14 gram i hver. Det er nok ligesom de der flowerpot. Dem her, jeg tror næsten det er de samme, de ser sådan ud. Så har vi en masse kugleraketter her. Der er 3 små kugleraketter med 26 gram i. Det er nok ligesom Stones Klint og Stjerneregn. Og så er der 2 store. Ja, 2 store her. Der er 44 gram i. Og de ser egentlig bare sådan her ud. Ja, det er sådan noget. Dem er der 2 af. Så jeg vil bare sige tak fordi I så med, og like eller dislike, hvis I kunne lide videoen. Og hvis I rigtig godt kunne lide videoen, så abonner, det vil jeg blive glad for. Og så, ja. Vi ses i næste video. Ja, vi ses.